Det er lørdag morgen, og vi er ude og pejle de første fugle. Vi kan se Lykke her. Jeg er ved at finde en spottesanger. Det er lidt interessant, fordi i går havde vi årets første regnskylle, og det regnede i flere timer. Meget kraftigt, og vi er lidt spændt på at se, hvordan det her, eller om det har påvirket fuglene. Om de er flyttet rundt. Det er mandag morgen, og vi er på vej ned til cykelsmeden. Vi har efterhånden boet i Damongo i 4 dage, tror jeg. Og vi har fået nogle rigtig flotte nye cykler, men den er desværre allerede gået i stykker, den ene. Så vi er på vej ned og få sat kæde på. De andre er ude og i gang med feltarbejde. Det er tirsdag morgen, og vi er taget ud for at fange fugle. Som vi kan sætte nogle flere sendere på. Kasper er taget hjem, og Anders er kommet i stedet, så det er mig og Anders, der er taget ud for at fange nogle brode fluesnapper til projektet. Nu har Anders lige tændt noget playback, og så må vi se, om vi kan fange nogle her inden for de næste par timer. Her har vi så dagens fangst. Vi har fanget en hund, brode fluesnapper, og hun har fået sender på ryggen. Den kan man se om den sidder der. Og nu er hun klar til at flyve afsted og sende signal ud. Så vi kommer tilbage i morgen og ser, hvor hun er fløjet hen. Og her er dagens anden fangster, en ung han, som også har fået sender på. Og nu er han klar til at flyve. Det er fredag morgen, og vi sidder ved at tjekke udstyret til, vi skal ud og track fugle. Mikkel han er kommet, og Anders han er taget hjem, og det er nu den sidste udskiftning af holdkaptajn, vi har haft. Når Mikkel tager hjem, så skal vi være her alene. Lige om lidt skal vi ud og tracke fuglene. Og det bliver lidt spændende, for vi har haft endnu et regnvejr i nat. Så det bliver spændende at se, om fuglene har flyttet så meget, eller der er nogle af senderne, der er holdt op med at sende. Løvsangeren er blevet pejlet frem til det her træ, så den skulle efter sigende sidde heroppe i trækronen et sted. Lykke, hun sætter sig i en GPS-position, så vi senere kan plotte det ind på et kort. Og så kan vi se, hvordan de bevæger sig rundt i området.